Så hvad med Frederikshavn? White Hawks er mega fesen fuld lortenavn. Det er jo ikke sådan en sej fugl som en ørn. For en White Hawk, det lyder jo mest af alt som et slags albino kæledyr til børn. Rundste sejr kapital, se på navnet, det er jo metal. Helt galt, hvordan kan man kalde sin klub for sådan noget? Det har jeg tit tænkt, ikke forstået. Sejr er sgu også lidt plat, for Rungsted vinder jo aldrig noget. 2900 happiness, gamle mænd sidder ned under hele kampen, tyller charterrace. Det er helt ud i hampen, akademisk ishockey. Ej, det er jo totalt blæst. Vestegn stolte mig til Bulls, de proklamerer. Jeg ved sgu ikke, de er ikke helt så stolte mere. De fleste røde røsser på, der de tror, at det stadig er dem, der er storebror. Som summer videre, ingen giver skider. En direktør, der var fuld af fup. Hey, rødder, kan I forresten huske Mathias Asperup? De tider er forbi, hvor I havde noget at sige. Det er jo ikke fordi, det ikke skal fejres Asperup. Og det er en masse hysteri. En skål og mange tak for mig. Jeg er en ægte her, der ikke også til hænger. Holder du ikke med ikke at se mine lange fingre? For mig så er der kun et hold her i landet. Hvordan skulle jeg kunne holde med det? Hvis man kommer fra Herning, Vojens eller Aalborg dobbelt A, så man skulle da bare jyder. Det betyder, hvor dumt det så lyder. At man indfører et lønloft, så man alligevel vælger at bryde fuck af med at snyde jyden-mafiaen. Union er på sagen, der sker nok ikke meget. Måske de har fået klæden ind under tæppet. Alle andre føler sig bare knippet. Odense, hvad skal man snart sige? Jeg ved det ikke lige. Jeg mener det ligger på en ø, som ingen gider at besøge. Kører normalt bare lige forbi, med mindre der er kamp. Og man har et alibi, altså for at blive bulldog som mester. Ren utopi. Det er ren utopi. Jeg er en ægte her, der ikke også til hænger. Holder du ikke med ikke at se mine lange fingre? For mig så er der kun et hold her i landet. Hvordan skulle jeg kunne holde med et andet? Esbjerg energi, ej, men dem er der jo heller ingen, der kan lide, nej. De fleste håber på, de bliver nummer 9. Totalt stiklet fra stjerner anti-astrologi. Og hold med Esbjerg, det er blasfemi, det vil jeg sige. For jeg er en ægte her, der ikke også til hænger. Holder du ikke med ikke at se mine lange fingre? For mig er der kun et hold her i landet. Hvordan skulle jeg kunne holde med et andet?